Har du kørt på offentlig vej, før du fik kørekort? Ja. Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Flere unge debuterer altså ikke bag rattet her på manøvrebanen, men i stedet på offentlig vej. Seniorforsker Mette Møller fra DTU Transport råber vagt i gevær. Det lyder rigtig farligt. Færdselslovens paragraf 56 styk 1 slår fast, at motorkøretøj og stor knallert kun må føres af en person, der har erhvervet kørekort. Vi har lavet en undersøgelse med 1240 svar fra landets gymnasieelever, som afdækker et massivt brud på denne lov. Vores undersøgelse har vist, at 60% har prøvet at køre bil, før de overhovedet begyndte at tage kørekort, og 51% har gjort det på offentlig vej. Den kombination af, at man ikke har rutine med at køre bilen, og at man så skal prøve nogle grænser af, mens man kører bil, det medfører en stor uheldsrisiko for de unge. Også trafikordfører Henning Hyllested fra Enhedslisten er bekymret. Ja, det bliver faktisk sådan lidt, det bliver sgu lidt betænkeligt ved, ikke? Fordi vi har jo altså en lovgivning, der siger, at grænsen for at køre bil, den er 18 år, og det skal du faktisk have et kørekort til. Oftest foregår det her mellem 2 og 4 gange, og i 60% af tilfældene sidder forældrene ved siden af. I Rådet for Sikker Trafik undersøger man muligheden for, at øvelseskørslen kan lovliggøres. Det er specielt de allerførste måneder, man har kørekort, at risikoen er stor. Hvis man kunne have noget privat øvelseskørsel inden, som dels kunne give dem noget elementær erfaring med at kunne håndtere bilen, men også i virkeligheden kunne give dem mere plads til at få mere udnyttelse af den køreundervisning, de får hos kørelæreren. Kunne man løfte den her? Det synes jeg kunne være interessant. I den her forbindelse, der må man jo så sætte ind, synes jeg, over for de unge mennesker på ungdomsuddannelsen.